Hej Jørgen. Jeg vil gerne starte med at fortælle om, hvad kemi egentlig er. Kemi er læren om stoffers opbygning, nedbrydning og indbyrdes reaktioner. Ud fra de omkring 100 forskellige grundstoffer vi har, kan alt stof bygges op. Dette er muligt, fordi de forskellige grundstoffer kan reagere med hinanden og derved skabe kemiske forbindelser. Ser man for eksempel på oxygen og hydrogen. Hvis vi har to hydrogenmolekyler og en oxygenmolekyl, får vi så det vi kender som vand, som er H2O. Og størstedelen af jorden består af vand, og derfor bliver den også kaldt for den blå planet. Og derudover så 70% af et menneske består af vand. Det var det jeg havde for. Ja, Sjern, jeg vil så fortælle lidt om de to forskelle på de to naturvidenskaber, fysik og kemi. Og der er væsentligt stor forskel. I fysik der er meget snak om energi og kraft, og sådan meget bredt kan man sige, at det er en generel analyse af verden og universets ændring. Hvor i kemi, det er videnskab med hensigt på grundstoffer og atomers strukturering og hvordan de reagerer med hinanden i kemiske forbindelser. Kemiske forbindelser, det er når to grundstoffer går sammen og reagerer med hinanden, og derved skaber en kemisk forbindelse. For eksempel hvis vi har CO2, så har vi et carbonatom og to oxygenatomer. Så sætter sig sammen og skaber kemiske forbindelser, som vi kalder CO2. Yes. Kemi har 4 hovedemner. Det er organisk kemi, det er så karbonforbindelseskemi, uorganisk kemi, det vil så være de andre grundstoffers kemi, fysisk kemi, som er en fysisk undersøgelse, som man bruger til opklaring af de forskellige stoffers egenskaber. Og så er der analytisk kemi, som er bestemmelse af forskellige materialers sammensætning. Yes, det var hvad jeg havde om forskellen på fysik og kemi. Ja, jeg fortæller lidt om periodisk system. I kemien er der en tabel, som står over alle de grundstoffer, som vi har fundet indtil videre. Og den skema, den hedder så periodisk system. Og i den står der, hvor mange elektroner, protoner og neutroner et stof har. Forskellige stoffer er også blevet delt op i forskellige hovedgrupper. For eksempel har vi en hovedgruppe 1, og der har vi brint, lithium, natrium, calcium, rubidium, calcium og francium. Den gruppe, den har den specielle egenskab, at når den kommer i kontakt med andre stoffer, reagerer den virkelig voldsomt. Når den kommer hen ved cirka calcium, rubidium, så vil den eksplodere, når den kommer i kontakt med vand. Så udover de der grundstoffer, som står på skemaet, har vi også forskellige isotoper. For eksempel har hydrogen 2 naturlige isotoper, deuterium og tritium. I den normale hydrogenatomer er der kun 1 protoner, og den har ikke nogen neutroner. Men i deuterium er der 1 proton, og så har den også 1 neutron. Så i tritium har den så 1 proton og 2 neutroner. Derfor vejer den også meget mere end den første. Og ved periodisk system kan man også se, at der er en skema, hvor der står vægten. Det er også derfor, at den ikke er præcis 1, netop fordi den også regnet med isotoper med.